Hvad? Goddag og velkommen til Kaspers Talkshow. Jeg har en besøgende her i studiet i dag, som er Oliver Christensen. Og Oliver, hvad er det, du er særlig god til? Det var da ikke det, vi skulle lave. Ja, men jeg er simpelthen en mekaniker. Mekaniker? Ja. Yeah. Mm. Kan du fortælle os lidt mere om det? Hvad vil det sige at være en mekaniker? Ved jeg ikke. Det er bare sådan noget. Det er bare, hvor man reparerer biler. Eller sådan lidt. Hvad? Men det er jo ikke det eneste, du laver. Du er jo, spiller også en stor rolle i musikbranchen. Hvordan hænger det sammen? Gør det? Nå, ja. Det er sådan. Spiller du musik med dine biler, eller hvad? Ja. Jeg bruger nogle værktøjer, så. Det lyder fedt. Ja. Har du band, og? Jeg har sådan. Altså, jeg har været med i sådan, du ved, sådan meget kendte baner, du ved. Beatles, og. Beatles? Har du været med i Beatles? Ja. Ja, okay. Jeg har også været med i, det ved jeg ikke. Sådan lidt af værre, ikke? Du ved, sådan lidt. Sådan. Det er dejligt. Men det er jo ikke derfor, vi har inviteret dig. Nej. Det er fordi, at du skal snakke lidt om pædofilirettigheder. What? What the? Okay, ja. Yeah. Hvorfor synes du, at pædofile skal have rettigheder? Det synes jeg heller ikke, de skal. Nå, det er simpelthen den vej. Ja. Hvorfor synes du ikke, de skal det? Hvorfor skulle de? Altså, det er sådan. De er vel også en slags menneske? Ja, men de skal jo ikke gå hen og, du ved. Pædofile er børn. Ja. Og så bare. Så. Det er så alt for i dag. Nej. Farvel og tak. Goddag og velkommen til Stole Nyhederne. Vi har fundet nogle nyheder om stole. Det her, det er den nye stol. Generation 3 i den klassiske skolestol. Ikke også? Ja. Mm-hmm. Den har nogle meget interessante features. Men det er ikke det, vi skal snakke om lige nu. Lige nu skal vi over til dig, Oliver. Du sidder nu på den nye Stol X 3000. Kan du fortælle lidt om den? Den er sådan dejlig i det. Dejlig? Den er rigtig, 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 rigtig god at sidde i. En af de. Du giver mig lidt mere sjæl, ikke også, Oliver? En af de bedste, jeg har sat på meget lang tid. Den bedste? Hvad med Stol X 2? Eller Stol X Plus? Det er ikke så. Nej. Hvad med Stol X Plus? Synes du ikke, den er dejlig? Jo. Den er rigtig. Men ikke lige så god som den der, eller hvad? Jo. Gør du nu forskel på dem? Nej. Er det bare fordi, at Stol X Plus kun kommer i en sort model? Er det derfor? Bare. Er det racisme, vi ser her? Jeg er ret sikker på, at det der, det er racisme, Oliver. Nej. Det, nej. Det er simpelthen ikke finde mig i, det der. Ikke på min nyhedskanal. Det kan være så venlig at gå. Nej! Jo! Det er slet ikke til diskussion, det her. Nej. Man skal have sjæl for stole for at være på min nyhedskanal. Nej! Det er bare stole. Ikke, med det er bare stole, okay? Bare stole! Mm. Dengang jeg var 13 år gammel, der sendte jeg min første stolenyhed ind til YouTube. Det blev en verdenskendt video. Nej. Tusindvis. Nej. 10.000 visninger kom den op på. 10.000 visninger? Verdenskendt, okay? Det skal jeg ikke. Og det har du set den nye video? Det er ligesom der Bill Gates og der, okay? Despacito, den har set 4 milliarder gange. Det er sådan. Ligeglad. 5 millioner. Det her, det er det der Kickstarter. Jeg har arbejdet hårdt i den her branche. Og så kommer du her, og tror du bare kan sige, at stole de latter. Ja, men der var ikke nogen, der gik at købe. Det er jo heller ikke stolene. Det er tanken bag, Oliver. Lige tage dig lidt sammen med os. Vil du beklage nu? Jo, tak.